Vi har været nede i Rema 1000 for at kigge på nogle forskellige fødevarer. Vi har kigget på, hvad fødevarerne indeholder, og hvornår man kan blive snydt, uden man ved det. Og vi startede med at kigge på noget klassisk hvedetoast, hvor vi fandt frem til, at der er 23% vand i. Og når der er 23% vand i, så gør det, at det ikke mætter lige så godt, som hvis der ikke har været vand i. Derefter så kiggede vi på, hvor meget hvedemel der var i, og der var 55% hvedemel i. Og i almindeligt hvedemel, så gør man det, at man sigter skaldelen fra, som indeholder de fleste sådan kostfibre, vitaminer og mineraler. Og når man får sine kalorier fra de tre ting, især kostfibre, så er det det, der er med til, at det ligesom mætter. Men hvis man får sine kalorier fra det sigtede hvedemel, så mætter det ikke lige så godt. I tun er der mange proteiner, så det vil sige, at du får mange af dine kalorier fra proteiner. Og når du får mange af dine kalorier fra proteiner, så mætter det også bedre. Og det samme det gælder for kikærter. Så har vi kigget på forskellen mellem Cola og Cola Zero for at se, om Cola Zero rent faktisk er sundere. Der er ingen kalorier eller sukker i Cola Zero, men i stedet er den propfyldt med sødemidler. Det er for eksempel aspartam, som er lige for nylig blevet rykket over i den mulige kræftfremkaldende kategori af den internationale sundhedsorganisation. Efterfølgende der har vi kigget på remoulade og remoulade light for at finde forskellen. Vi har fundet ud af, at i den originale der er der 39 gram fedt, og i light-udgaven er der 16 gram fedt. Men til gengæld er der også 59% vand i light-udgaven. Så det vil egentlig sige, at du betaler for mere vand, end du betaler for produkt, men til gengæld så fedder den mindre. Det samme gælder så for mayonnaise, hvor der er 66 gram fedt i den originale og kun 39 i light-udgaven. Til gengæld er der 53% vand i light-udgaven og 31 i den originale. Det vil så sige, at igen, du betaler for vand mere, end du betaler for produktet. Der findes også en normal og en let udgave smør, hvor den normale hovedsageligt er produceret af mælk, mælkesyrekultur og salt, og den lette hovedsageligt er produceret af smør, vand og salt. Så igen så vil det sige, at den lette version egentlig bare er en fortyndet version af den originale, og du betaler for mindre produkt. Vi kiggede også på barbecue sauce, hvor der stod, at der var 18% sukker i, og det lyder ikke så slemt, men lige efter så stod der, at der var 16% tomatkoncentrat i. Og tomatkoncentrat er bare en anden måde at sige sødemiddel på. Men man bruger tomatkoncentrat, fordi det lyder bedre end sukker. Så har vi også kigget bag på en hamburgerpakke, hvor der stod, der var dextrose i. Dextrose er en anden måde at sige sukker på, og man vil ikke sådan typisk tro, at der var så meget sukker i kødpålæg, men det viser jo bare, at der er sukker i alt. Okay. Det samme tæller så også for kødpålæg, hvor der kun er 66% kød i, resten er fyldt op med andre ting, som for eksempel dextrose og maltodextrin. Begge de ting er andre ord for sukker.